er 2035. Albert er kørt galt. Han er blevet indlagt på supersygehuset og har fået amputeret begge ben. Hans dagligdag er nu defineret af den hjælp, han kan få fra andre. Hallo, er der nogen, der kan hjælpe mig? Hallo? Hallo? Der kommer ikke nogen hjælp til Albert. Der er færre hænder til at varetage de samme opgaver, som der var i 2013. Arbejdsstyrken er blevet mindre, og samtidig er ældrebyrden blevet langt større. Det her er ikke værdigt. Vi introducerer et multimodalt system, hvor brugerne vælger, hvordan patienterne kan interagere med produktet gennem stemmestyring, tracking af håndbevægelser eller øjenbevægelser. Systemet sikrer inddragelse af patientens ressourcer, aktivering og mobilisering, samtidig med at det sparer personalet på afdelingen for de praktiske opgaver ved hjælp af automatisering. Værdighed, nærvær og effektivitet er nøgleord, som direkte taler til de tre brugergrupper: patienten, plejeren og indkøberen. Systemet består af flere integrerede dele: informations- og videoskærm, briller, elementer i rummet, f.eks. gardiner, interaktiv journal til personalet, seng og kørestol med informations- og betjeningspanel. Godmorgen. Jeg håber, du har sovet godt. Det er i dag den 25. september 2035. Ruller. Det er skyfrit, og der er 15 grader. Computer, vis min agenda. Okay, der er stuegang kl. 10. Og der er en ny video fra Guldman. Computer, afspil video. Hej Albert. Denne instruktionsvideo demonstrerer, hvordan din Guldmand-seng kan betjenes via stemmegenkendelse, håndbevægelser, touchskærm på siden af sengen og eye-tracking på din brille. Du og din plejer vælger helt selv, hvad der passer bedst til din situation. Først viser vi dig, hvordan sengen sørger for, at du sikkert og komfortabelt bliver forflyttet fra din seng til en anden seng. Luften suges ud af den blå luftpude under dig, hvorefter sengen åbner sig op og lader dig stille og roligt synke ned i sengen under. Når du skal tilbage til din seng, klarer systemet opgaven i omvendt rækkefølge. Prøv nu at sige start forflytning. Så bliver du sænket ned i din kørestol, der er placeret under din seng. Når du vil tilbage i din seng, kører du stolen ind som vist på videoen her og siger igen start forflytning. Fedt, jeg kunne gøre det selv. Succesoplevelse. Hey, der er retrofilm med Dirch Passer i frokoststuen. Betjeningspanelet på kørestolen sikrer, at informationerne og elementerne, som er tilgængelige for den enkelte patient, altid er tilgængelige, eventuelt i kombination med brillen. Kalender, dagens program og tilbud, påmindelser om f.eks. stuegang eller andre aftaler, wayfinding på hospitalet og kommunikation ved plejere er mulig ved hjælp af systemet. Hej Albert. Hej. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Jeg har klaret det hele selv her til morgen. Super. Vi ser lige, om du kan komme tilbage i sengen senere i eftermiddag, så. Den interaktive journal gør informationer om forflytning, medicin og data på patienten let tilgængelige for personalet og letter vidensdeling på afdelingen. Plejeren eller terapeuten har mulighed for at vurdere, hvor selvhjulpen patienten er, og kan i kombination med journalen indstille, hvor meget patienten selv må og selv skal i forhold til mobilisering og i forhold til de forskellige elementer i systemet,
For eksempel selv stå op om morgenen. Det vil jeg rigtig gerne prøve. Godt. Skal vi fortsætte spillet? Jeg har lige en halv time inden frokost. Det vil være super.